Leif, jeg har en overraskelse til dig. Er du ikke til kemo? Nej, kemo er jo slut. Jeg tager bare en taxa til det. Husk at få en kvittering. Han er ikke et møgsvin. Man skulle da ikke tillade sig jo. Han burde jo få et par rockere til at give ham en huskekane. What the hell do you think you're doing? You have to look. Are you drunk? No, I'm not drunk. What's wrong with you? Jeg skal til Italien. Min datter skal gifte os. Well, my son's getting married in Italy. I'm Philip. Peter. Hej. Hej. Hej, lille mommy. Goddag, far. Hej, skatterpige. Man skal gøre det ikke hende ned for bommeleriet. Drama. Hej, søde. Og tak, fordi jeg måtte komme med så kort lunde. Det skal nok blive hyggeligt. Just love Italy. The food, the wine, the romance. Don't you? No. Det kan jo godt være, han bare vil være alene. Nej, hold da op. Det er ikke nogen, der vil. Mor. Hvad? Du ser pæn ud. Det var ord. Hej. Hej. Smuk. Tak. Kan du komme ned på sofaen? Man må altså godt have sex, inden man bliver gift. Det ved du godt, ikke? Skulle du ikke gå med seng? Nej. Hvorfor det? Til gengæld har du et fantastisk hår. Det er meget smukt. Det er en peruk.